200 tabt plus. 200 tabt plus. Og 100 tabt plus. Tabt plus og 100. Venstre 2 grus. Venstre 2 grus. Og 300. Højre 4, der går i top plus. Højre 4, der går i top plus. Og 100. Venstre 4, der går i højre 2. Venstre 4, der går i højre 2. Højre 2 her. Og 20. Venstre 2. Venstre 2. Og 100. Top plus. Og 50. Venstre 2. Venstre 2. Venstre 2. Og 20. Højre 3. Og 50. Højre 3. Grus. Grus. Og 150. Venstre 5. Venstre 5. Og 250. Højre 5. Der går i venstre 4. Højre 5. Der går i venstre 4. Og 20. Top plus. Og 100. Hold. Det her det er hold. Og 80. Top minus. Der går i højre 4. Højre 4 her. Og 80. Venstre 5. Næste. Ja, højre 5 her. Og venstre 3. Venstre 3. Og 200. Højre 5. Der går i venstre 5. Højre 5. Der går i venstre 5. Næste. Og 20 top minus. Og højre 3. Højre 3. Og der går i venstre 4. Og 300. Højre 5. 300. Højre 5. Og 300. Venstre 5 lang. Venstre 5 lang. Og 100. Højre 3. Højre 3. Og 80. Venstre 3 lang. Venstre 3 lang. Lang. Den er lang. Ja. Og 300. Den er, ja. Og 300. Top plus. Top plus. Og 300 igen. Et top minus ved mast. Top minus ved mast. Og 250. 250. Højre 4. Højre 4. Og 200. Top plus. Der går i højre 5. Der går i højre 5 her. Ja, og 150. Højre 5 ved mast. Næste. Ja, 80. Top minus. Gå i venstre 3. Ja. Venstre 3. Venstre 3, ja. Jeg er ikke med her. Det er godt, Anders. 100. Højre 2. Højre 2. Højre 2. Højre 2. Og 50. Venstre 2 ved hus. Venstre 2 her. Og 20. Højre 3. Og grus. Og 20. Venstre 2. Og 400. Så er vi i mål. 400. Ja. Vi var ved at komme alvorligt galt nede i byen. Ja, det var vi sagde, men hold kæft, de kommer hurtigt.